Hej alle sammen, jeg er Esja, og har du tænkt lidt dybere over Halloween? Mm. Måske ikke, og måske har du. En af de ting, som er ligesom gået op for mig de sidste par år, det er, at tanker og følelser og intentioner er levende organismer. Så når du hænger et skilt, velkommen skeletter eller velkommen spøgelser på din dør, så tænker du umiddelbart, det er da bare for sjov. Men kender man den psykiske verden, så er det ret alvorligt, fordi du skulle måske til at tænke over, hvad du inviterer ind i dit liv. Og til alle jer, som ikke kan lide Halloween, så tror jeg, måske har I allerede tænkt over det, eller også er det bare noget, I mærker, at det her, det ikke føles rigtigt. Det er i hvert fald også sådan, jeg har det. Ja, for mig der er det begge dele jo, fordi at jeg godt ved, at tanker og følelser og intentioner er levende organismer. Det der er med intentioner, det er noget, når man laver et skelet, eller køber et skelet, eller køber et spøgelse, så sætter man en intention om, at velkommen ind til vores liv. Fordi at vores verden er et spejl. Vi spejler simpelthen hinanden. Og så kan du måske være en af dem, der sagtens kan tåle at invitere dem ind, fordi du alligevel ikke kan sanse dem. Men det er der andre, der kan. Så tænk lige over det. Så er der en anden ting, som jeg også vil have, du lige tænker over, og det er, at alle de chok, som børnene de får, det er med til at aktivere deres traumer. Og det kan man sige, det er godt på nogle områder, men på andre områder er det slet ikke særlig godt. Hvorfor det kan være godt, det er fordi, så kommer der noget op, man skal bearbejde. Men jeg synes måske bare ikke lige, at et barn på 4, 5, 6 år er klar til den slags. Og det er faktisk sådan, det foregår med traumer, at når man får et chok, altså det er jo ikke sådan et bøgechok, sådan det er jo sådan et, hvor man virkelig bliver forskrækket, som dengang, da jeg mødte en lille pige nede i BR, som så, de havde sådan en kiste med sådan en skelet, der kom op, og hun blev simpelthen så bange. Altså, hun skreg op og var fuldstændig, wow, hun var helt ude af den, og moren måtte bare, de måtte gå ud af, det var Amagercenteret. Og jeg blev tosset som, og for ind til ekspedienten og gav ham et kæmpe overfald, hvad de dog havde gang i at skræmme børnene på den måde. Og det var ikke hans skyld, og okay, nu kom jeg lidt ud af, hvad det egentlig handlede om. Men jeg blev sgu virkelig tosset, fordi at intentionen er jo god, fordi at man vil jo gerne skabe noget godt og noget hyggeligt for børnene. Men altså, det er jo ikke alt, der er en tradition, som er godt for vores børn. Det må vi altså lige tænke lidt dybere over, og det kan godt være, at børnene umiddelbart synes, det er meget sjovt, og det gør alle de andre også, og de kender ikke alvoren bag, at tanker og følelser og intentioner er levende organismer, som man inviterer ind i sit liv. Det er der mange voksne, der overhovedet ikke aner noget om. Jeg er endda ikke en skid om det. Ikke før, at jeg ligesom opdagede det for nogle år siden. Så må man skulle finde noget andet at hygge sig om, ikke? Find på noget andet. I er så kreative derude. Altså, det kan man sagtens. Og nogle gange, så er det også bare det der med at sige nej og ikke være med en del af flokken, så er man en del af en anden flok. Eller også er det bare okay. Altså, så er man udenfor, og så må man ligesom deale med de følelser at være udenfor. Og så må det barn være ked af det. Og så må I finde på noget andet. Ikke gå i Tivoli, vel? Jo, alle andre årstider, så er Tivoli jo fantastisk. Men skulle ikke lige til Halloween. Det er simpelthen
Altså, er man sensitiv i psyken, så er det overhovedet ikke sted at gå ind. Hvis man har bare sådan en lille åbning i psyken, så kan du mærke alle de der spooky energier. Og du tænker, nå ja, det er måske bare fordi, at det er bare noget, Asya siger, fordi hun selv har et følsomt sind. Ja, det er lige præcis derfor, jeg siger det. Det er fordi, jeg ved det. Og du kan måske overhovedet ikke mærke det, og det er også fint nok, men det kan dit barn måske. Eller dit barns veninde, eller dit barnebarn. Eller også så får hun mareridt. Der kan være mange ting. Ja, tænk over det, ikke? Fordi at det betyder mere, end vi lige tror. Ja, det var det, jeg ville sige. Og så vil jeg sige, hvis du formår at lave en kreativ Halloween, eller du måske ikke har fået gjort det endnu, så i hvert fald også bare glædelig. Glædelig, hvad skal jeg kalde det? Jeg kan ikke lide det der ord. Engleween. Vi kalder det Engleween. Ha' det godt.